To engelske piger, Moni Love versus a diva. Ring my bell. Klokkerne de ringer. Har fire ord i alt. Og i sidste uge på plads nummer 3. Det vil sige, de har avanceret med en enkelt plads. Du lytter til dit personlige hitbarometer, Powercharten, FM 101,2. Det gør dig frem til klokken, den bliver 20.00. Vær på plads nummer 2 med Ring My Bell. Jeg ved ikke op, hvor den rytme den kom fra. Den havde vi direkte stjålet for Madonna. Det er noget, som hedder Vogue. Vi skal have en count der. Med den, så siger jeg, at have en fortsat god mandag. Og som sagt på genhør i morgen tirsdag, når klokken den er 10.00. Hej hej. Vi ses, Mette. Oh yeah. Måne lyser skinner. Har du aldrig set mig her før? Jeg har været med for allerførste dag. Ja, ja. For jeg har været med til at bygge til noget. Jo, så vil jeg gøre det. Jeg har aldrig set. Nej, nej, okay. Jeg har hørt om det. Det er rigtigt. Men du har også lavet mange af de reklame ting. Ja, jo, for helvede. Ja, så gør du. Hvad er fanden ordentligt, dreng, når I bliver fine? Det kan godt sige. Jeg prøver. Det var også, hvad jeg skulle tage at finde ud af. Ej, det er bare ihjel. Det er lidt kedeligt at sidde og snakke i 2 timer. We'll keep climbing till we reach the sky. Power FM. Kenneth! Down to Earth med Moni Love. I am down to Earth and I tell you why. Move to the rhythm of electric dance. Jeg kan ikke forstå, hvad spiller den ting. Okay, så jeg ikke lavet noget nyt med det der electric her løjse der. Den er lavet. Jeg har lavet nyt intro det hele. Change your mind. Thank you.
20.02 her på den varmeste Power FM 101,2 MHz. Under sejren af Finn Petersen i studiet i selskab med. Jamen, jeg synes, du er meget langt væk, Kenneth. Ja, det gjorde det, gjorde det ikke? Fuldstændig 20.03 her på den varmeste. Vi har fat i Money Love. Hvorfor siger du, det er den lille af? Det er jo den blå. Du sidder på den blå herinde. Men du sidder stadig på den blå herinde. Hvad siger du? Denmark's number one hit power station. Kicking out the power. Ja. Eric B, Eric Kim, Spain Fold. 7 Minutes of Madness, The Cold Cock Mix. Ja, det siger du. Hvad var det? Spain Fold? Hvad? Ja, Spain Fold. Spain Fold. Jeg ved, at jeg har lavet en ordentlig video. Så der kommer nogle. Det er meget dårligt her. Jeg tror, du siger, Kenneth. Jeg kan høre alt, hvad du siger. Ja. Jeg siger nok ikke noget, som man ikke må. Stor og fede dyr. Ja, det lyder altså meget godt med det her Status Sonic og Speaking of a Girl Named Susie. Så er klokken simpelthen gået hen og blevet 20.11 her på den varmeste 101,2 MHz. Power FM i stereo og alt det der, hvad det nu hedder, ikke? Nu skal jeg lige have skruet dig ind på den rigtige kanal igen. Når du har fundet ud af du har fundet ud af det. Jamen det er da fantastisk. Det tog også kun 11 minutter for dig at finde ud af, at jeg ikke ville have dig med. Men det betyder ikke noget. Vi skal videre i dagens tech. Vi skal nemlig have fat i, hvad skal man sige, en gruppe. To fyre. Yes, man kan sige 7 Minutes of Totally Madness. Color, new dimension, new value. Hvordan hører det? Hvordan hører det? Hvad mener du, de der røde chokoladeboller der? Det er, de er da ikke meget værd, de er, ikke? Nej, men der er ikke, der kan ikke komme noget støj ind fra dem, altså sådan. Der er ikke noget her. Du må prøve på et tidspunkt at komme ind og høre det. Også før, da vi snakkede, så da du trykkede på et eller andet, så sagde det klik helt vildt rigtig højt her i. Nej. Rigtig tyk om musik. Det er bare god. Vi har den der bukken også. Så står der bare med blot i stedet for. Jeg ved ikke, de har bare lidt farver. Jo, det har de. Det kan være, de ikke har blå farve. Det kan være, de kun har grøn og rød.
Jeg laver en aftale. Og man vil bare svare det. Vi har et program, der hedder Bukken. Det kører om søndagen, hvor folk skal ringe ind og spille nogle forskellige ting. Det hedder Tag Bladet. Det hedder Tag Bladet. Ja, nok Tag Bladet, ja. Og så er der nogle, der hedder Fed Reklame, så det er det går, ja, det er sådan nogle, ja, nu er det oppe, ikke? Det er sådan nogle aftaler, det synes jeg meget, det er noget. Ja. Skal en reklamespot efter pladen her, og vi går på nu. Nå, Kenneth, lad os så lige prøve at tjekke din stemme ud. Er du kommet ind på den her mikrofon, eller hvad? Ja, jeg tror nok, jeg ved du godt, at ja, men det var også efter det der bestikkelse, du nu gav mig en gang for alle, ikke? De der 1000 kroner, eller hvad? Ja, det var det meget lækker ord. Nå, var det en lækker ord, ja. Okay, man kan næsten ikke kende forskel på alle de der sorte penge, men okay. Change your mind. Ja, så kan jeg også sige, at vi havde fat i Eric B. Rakim, Pain Fool. Vi skal over til noget andet. Vi skal nemlig have fat i Third Base og The Gas Phase. Det er måske værd at sige, Kenneth, at programmet her i dag, det sidste Change Your Mind, det kommer til at kun at omhandle hiphop og alt sådan noget der. Så hvis du er til hiphop, jamen så skru ind på din frekvensskår på 101,2 MHz og tjek den ud frem til kl. 22 i Change Your Mind med Finn Petersen. Det er tid til noget reklame. Konkurrence her senere, hvor folk kan sende en krone op til hans sangundervisning eller sådan noget. Men jeg kan i hvert fald røbe så meget allerede, at nu, det gør man faktisk, at man kan vinde nogle af de her udmærkede power t-shirts der. Ja. Klokken er sådan så hen til at blive de 20.40 her på hotte Power FM, og det er en hip-hop aften i Change Your Mind i dag. Her på Power FM med nyhederne. Det er i dag onsdag den 16. april 1996. Vi starter med at sige tillykke til dronning Margrethe på en 56-årig fødselsdag. Hvorfor kunne man ikke bare høre den der lille... Ja, bare en lille smule? Gav den spoler, mand. Man kunne også høre det, jeg er helt sikker på, at man kunne høre det derfor. Ja, jeg kan godt høre det.